Velkommen til Danish Simple, stedet hvor du kan lære dansk gennem dialog. Dialog 1. Den værste chef i verden. Jeg tror, jeg har den værste chef i verden. Jeg tror, jeg har den værste chef i verden. Jeg tror, jeg har den værste chef i verden. Hvad gør ham så dårlig? Hvad gør ham så dårlig? Hvad gør ham så dårlig? Han er uhøflig, og han råber meget. Han er uhøflig, og han råber meget. Han er uhøflig, og han råber meget. Det er svært at holde ud. Det er svært at holde ud. Det er svært at holde ud. Jeg har aldrig hørt ham sige, vær så venlig eller tak. Jeg har aldrig hørt ham sige, vær så venlig eller tak. Jeg har aldrig hørt ham sige, vær så venlig eller tak. Han lyder som et rigtig fjols. Han lyder som et rigtig fjols. Han lyder som et rigtig fjols. Ingen på arbejde kan lide ham. Ja, ingen på arbejde kan lide ham. Ja, ingen på arbejde kan lide ham. Kan du ikke anmelde ham til HR? Kan du ikke anmelde ham til HR? Kan du ikke anmelde ham til HR? Selvfølgelig ikke. Hvis jeg gør det, mister jeg mit arbejde. Selvfølgelig ikke. Hvis jeg gør det, mister jeg mit arbejde. Selvfølgelig ikke. Hvis jeg gør det, mister jeg mit arbejde. Ja, de kan ikke lide ballademager eller klager. Ja, de kan ikke lide ballademager eller klager. Ja, de kan ikke lide ballademager eller klager. Og jeg kan ikke sige op, for jeg tjener en god løn. Og jeg kan ikke sige op, for jeg tjener en god løn. Og jeg kan ikke sige op, for jeg tjener en god løn. Du skal ikke vælge penge frem for lykke. Du skal ikke vælge penge frem for lykke. Du skal ikke vælge penge frem for lykke.